masser af succes. Og det, som hører til. Masser af fede spotlights, privatliv og musik. Fra job til job, koncert uden stop. Iskolde garderober, autografer og sceneskræk. Men om natten, når lyset brænder ud og alt bliver stille, er du ene, oh, så ene. Om lidt hjem har stillet, om lidt er det forbi. Fik du se det, du ville? Fik du hørt din melodi? Om lidt, om lidt er vi borte. Vi ses måske igen. Om lidt, om lidt er vi borte. Vi ses måske.